Hej alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en video her på min kanal. Det er så fedt det her. Det er noget jeg har længe ville gøre, så der er ikke andet for end at gøre det. Jeg vil simpelthen i dag lave nogle improvisationer for jer derude. Og det er ikke bare hvem som helst, nej. De karakterer jeg skal lave, det er nogen fra 90'erne af. Den første, det er en sjov lille gut, som dukkede op første gang i Elevatoren, som var et rigtig gammelt underholdsprogram på TV2, og senere hen i Godmorgen Danmark. Og det er en person, som hedder Hugo, bedre kendt som Skærmtrold Hugo. Han er en ret lille fornøjelig fyr, og det kan man jo høre lidt her, hvordan han lyder. Hallo, er der noget hjemme? Hallo. Hvad skal du hen, du? Er du klar til at flyve helikopteren? Hugo-kopteren? Det er lige frem, og så skal vi ræde Hugo-lite. Det bliver så hygge. Er du gal en ny kineser? Ja, han havde ikke så mange ting, fordi han var jo en computerstyret spilfigur. Så der var ikke, fordi der var så mange replikker, men han kunne lidt dengang. Og jeg synes at han holder det der. Altså, han eksisterer ikke længere den karakter, så er det godt, at så en som mig kan bringe ham til liv igen. Nummer 2 er en lille bitte blå fyr, som allerede der burde det sige ringe klokke for mange af jer. Så den næste, det er selvfølgelig Stitch 626. Hej! Mit navn er Stitch. Stitch. Ja. Mit navn er Stitch. Det er mig, der er sammen med Lille. Ja. Hanna betyder ikke efterladt. Ja. Og den næste person, jeg vil vise her i dag, som til slutningen af videoen her, det er en satiregruppe, det her Rytteriet, som også havde sin store tid i 90'erne. Det var blandt Martin Busk og Rasmus Botoft, der stod bag disse karakterer, og den jeg har paraderet, det er egentlig her Bjarne. Bjarne er en person, som altid vil stå og skulle synge. Sketchen gik primært ud på at synge om penis. Men det er jo ikke noget, man må sige, men det gjorde man dengang. Og det er jo det, der var så ikonisk ved dem, så det... Og bare roligt. Ingen begynder at skrive i kommentarfeltet om alle mulige ting, så jeg kommer ikke til at synge. For det kan jeg ikke. Så bare roligt. Det bliver skolen for jer. Det er ikke lige ting, jeg har lyst til at eksperimentere med. Mine smukke sangstemme. Nej, det... Men til gengæld kan jeg fortælle, hvordan karakteren Bjarne, han løb. Nå for så, må man ikke ryge herinde? Ej, det var Bjarne ikke klar over. Tusind tak for det. Respekt altså. Ja, det er jo det, når I kommer herind. Kommer ind til mig, og så bliver det bare sådan lidt, wow, det er hygge at se dig. Det er altså, ja, det er sgu hyggeligt at se på dig derinde. Ja, det må man sige. Det er det, når man lige er benykæbe. Ja, det er bedre. Det er det. Og det var som sagt Bjarne. Men håber I kunne lide det her. Så skriv endelig lige i kommentarfeltet, hvilken karakter I synes, I har gjort bedst. Ja, og på der du læser, så husk at, som man siger, like, comment, subscribe. Og så ses vi jo bare næste onsdag til endnu en
nogle sjove karakterer, som jeg har øvet rigtig meget på. Så kan I have det derude? Vi ses.